Hej og velkommen til en video. I dag skal vi kigge på hvor meget min skokollektion har udvidet sig. Så nu, så hvis jeg skal lige, når jeg lige har stillet mig på bordet. Så, nu er jeg simpelthen stillet af skoene på bordet. Og der er altså virkelig mange her. Så jeg tænker bare, at vi tager en af gangen. Vi starter med de helt kedelige. Vi starter med de nogle helt kedelige Jordans. Ej, okay, det er Jordans. Oh shit, hvad fanden. Det er bare Jordans. Det var de første sko, jeg fik. Virkelig nice, synes jeg. Og bare abonnent ved Jakob 7. Så jeg vil gerne flere. B og så tager vi de her. Det er ikke helt rigtig sko, men det er lidt mere indendørs sko. Det er ikke sko. Det er specielt beregnet til indendørs fodbold. Eller alt muligt andet. Som der er indendørs. Så kan vi tage de her. Okay. Så er vi i gang. Og så, der kommer nogle vanvittige sko til sidst. Så har vi de her. Og de her, de er virkelig kedelige. Det skal vi ikke bruge så meget tid på. Og jeg ved godt, at jeg ikke engang har vist dem så meget på kanalen, så jeg gør det bare hurtigt. Jeg gider ikke engang at kigge på. Så de her, den har jeg heller ikke vist så meget på kanalen, men jeg gider heller ikke at kigge på dem. Yes. Yes. Okay. Går vi til Big Hit. Nu bliver det virkelig vildt det her. Jeg skal lige. Nu bliver det vildt det her, boys. Og inden jeg gør det, så skal I huske at subscribe, inden jeg tæller til 3. 1, 2, 3. Jeg håber, I gjorde det derude. Nu bliver det Big Hit. Det er en donk. Hej. Og den er jo fucking syg, altså. Helt klart. Jeg synes, det er helt klart. Nu er min favoritsko. Ja. Det er det. Yes. Kom ind der. Men det er bare for den er lidt for stor. Men så kan jeg passe den. Måske næste år, 2 år til, så kan jeg passe den. Det er også bare, den er virkelig nice, synes jeg. Så den skal bare pakkes ned til. Jeg kan passe den. Nu kommer vi til mine sko, damer og herrer. Og det er en Jordan 5. Og fortæl jer, og det er den her. Den er bare nice. Altså, det er Jordan, som jeg godt kan sige. Den er bare nice, dreng og pige. Den er bare nice. Der er ikke så meget at sige om den her. Altså, alt er fedt. Farverne, og om sålen, og Jordan-logoet, og alt. Intet en fejl for mig. Den er sko. Alt elsker jeg ved den her sko. Ingenting, som jeg hader med den her sko. Nej, jeg mener det, der er seriøst ikke nogen ting. Hold nu. Det var simpelthen min skokollektion. Skal jeg lige vise et billede? Eller skal jeg lige vise jer, hvad min yndlingssko på? Jeg kan stege den virkelig godt. Den der. Nu er jeg godt fundet på. Og man kan altså style den virkelig godt. Der er ingen dårlig ting med det. Og det her, det er meget specielt for mig, for at have den ud til et billede. Så tak fordi I så meget på denne video. Adios, amigos.